Bagify præsenterer det nyeste inden for genanvendelige indkøbstasker. Med de 4 tasker kan din vogn deles op, og dine varer nemt sorteres. De kompakte tasker kan altid være i bil. Når du skal ud og handle, åbner du taskerne og sætter dem i krogen på bagsiden. Bagify-taskerne er testet i små og store indkøbsvogne og kan også bruges med et barn i vognen. Placer alle varerne i indkøbsvognen med de foldede tasker og fortsæt dit indkøb. Ved kassen åbner du op for taskerne med en enkelt bevægelse. Sorter dine varer i taskerne og halver tiden ved kassen. Du kan bruge taskerne ved hver eneste indkøbstur, uanset om du skal handle stort eller småt. Når du er færdig med dit indkøb, kan du separere taskerne og placere dem i bilen. Spar tid, penge og skån miljøet. Køb taskerne i dag på www.bagify.dk.